Ja, jeg hedder Kirstine Østergaard. Jeg er 41 år, og jeg er mor til 3 børn. Og i midten har jeg en dreng på 6 år nu, som er født med Downs syndrom. Han hedder Emil. Altså, han er jo en glad dreng. Han har ikke særlig meget sprog, og han må jo nok betegnes at være sådan i den tunge ende af Downs skalaen, hvilket betyder, at han har brug for hjælp til rigtig mange ting. Men når det så er sagt, så er han jo en kerneknægt, som spreder smil, hvor han ikke kommer frem. Det var et kæmpe chok. Det var jo ikke nogen, der havde ventet. Men jeg synes, det var så fortvivlende. Jeg havde fået et handicappet barn. Jeg kunne slet ikke rumme det. Og jeg kunne ikke overskue, hvordan fremtiden skulle se ud for os. Og hvad med de liv, vi levede? Altså, det hele væltede bare. Og jeg græd, og jeg græd, og jeg græd, og jeg græd. Og det tog måneder. Jeg tror, det tog mig i hvert fald 6 måneder at kunne løfte mit barn op og sige, at jeg var glad for ham. Jeg vil sige, for mit vedkommende handlede det meget om, at jeg måtte forstå, at mit liv skulle vinkles på en anden måde. Altså, jeg var nødt til at lave nogle ting anderledes i mit liv, for jeg kunne ikke fortsætte det liv, jeg havde før. Givet, at nu havde jeg fået et barn, som ikke bare krævede lidt, men krævede rigtig, rigtig meget. Jeg tror egentlig, mit sådan vendepunkt var egentlig, at jeg mødte en anden mor, der havde et barn med Downs syndrom. Hun var jo så lidt par år ældre hendes barn. Og hvor jeg ligesom kunne sådan spejle mig i, jamen om 3 år, så har vi sådan en situation. Og det var jo ikke så skræmmende. Det var ikke så skræmmende. Okay. Så der skiftede det for mig. Og jeg tænkte, okay, hvis hun kan lære at leve med det, og se glad ud, og se ud som om de faktisk havde et godt liv, så kunne jeg måske også lære at leve med, at mit barn havde Downs syndrom. Ja, det er at søge hjælp. Søge nogle ligesindede. Og gerne nogen, der er lidt ældre, som man kan spejle sig i. Altså, så man ligesom kan få lidt tips til, hvordan man kommer igennem alle de hurdler, der er undervejs. Fordi der er perioder, hvor man er helt nede. Og så er der perioder, hvor det går lidt bedre. Og så er der perioder, hvor det går rigtig godt. Og de der cykler i ens liv, skal man altså lære at kunne håndtere. Og noget, som man ret hurtigt får brug for, det er rådgivning. Simpelthen rådgivning på hele paletten af lige fra juraen, altså hvad har man egentlig krav på, og hvordan bokser man med kommunen på den rigtige måde, men også sådan helt lavpraktisk, altså hvordan hjælper jeg mit barn med at lære at spise. Altså. Og der har jeg selv haft rigtig god glæde af Lev, som er sådan den overordnede organisation for os, der har udviklingshæmmede børn, som har den der rådgiverpalette. Og ja, det vil jeg varmt anbefale at søge en eller anden form for handicaporganisation for at få den rådgivning, de har brug for. Og man kan ikke stå alene i det, og man skal ikke stå alene i det.